Så er det sådan nogle betonere, der kommer forbi her lige om lidt. Gearkasse, den giver 1-3, for at dine gearforhold de passer, når de skal arbejde optimalt. Traktoren her, Red Thunder. Chaufføren hedder Jesper Bisgaard, og vi er klar til at sætte Red Thunder afsted. Og selvfølgelig kan de det.